Det er klar lige om et par minutter til anden gang. Ja, det er også klart nu. Så nu kommer jeg ind. Vi skal. Bedst Salling har fået et nyt klipfiskelav. Klipfiskelavet er 1996. Lavet er en ren mandeforening. De mødes to gange om året i april og oktober med et formål at spise klipfisk. Det er jo en spis, som vi kender for drengerdag, de ældste af os i hvert fald. Nogle dage, der er jo mange unge, der ved, hvad klipfisk er. Og det er jo en meget kultur, som er dødst af været på varer. Men klipfisk, er det sådan en gammel herreret, eller hvad kan Nej, du sige om det? Det er en farret. Det var det, vi fik i farredommen der, sådan noget til de fiske og sådan noget. For det kunne aldrig jo få fat i. Nu skal jeg bare have ikke, der er mere hurtigt at komme på det. Hold lidt i du. Morten, skal du have en? Ja, jeg skal lige have en enkelt sådan, fordi... Hvis der er hjemme, så er jeg lyst til at slå på den, så er jeg jo... Så ja. Ja. Hun er ikke hjemme i aften. Hun tror, jeg er til en anden møde. Hvor mange har du fået? Det går nok op på en 6-8 stykker. Så må du ikke køre hjem morgen? Nej, men vi har også bestilt taxa. Er det derfor, at konerne ikke er med i aften? Det skal vi lade være med at snakke om dem i orden. Jamen, når de har mig til hver dag hjem, så er det skønt for vand at komme ind i by. Altså, her bestemmer vi sgu i javn. Til klipfisk hører en god gang sinapsovs. Den slags skal der kvinder til. Og så tager du en pund margarine og næsten en kilo mel, og så 4 liter mælk, og så nød og fiskesaft, der tager du 1,5 liter også. De slår så til 27 mennesker. Det lyder som om, det er noget med noget gods i. Det skulle jo også helst være, for ellers holder man for at spise. For det skulle helst følge af kartoffel. For ellers så smager han jo, og når det er jo sovsen, der skal følge det hele. Og sådan, så det andet, det kommer jo så, vi siger. Men når fisk, den er nøj salt, ikke, så drejer de jo det mere brændvin. Og det er det, de valg. Og det er det, de skal have. Det er jeg har aldrig nogensinde fået klipfisk før i aften. Hvorfor er du så med til det her? Det er derfor, at jeg vil også prøve at smage klipfisk. Hvad synes du så om det? Det er bare dejligt. Jeg er blevet positivt overrasket. Jeg blev jo 60 år på tirsdag. Og derfor synes jeg, at fremover, når der igen er blevet 60, så skal det være tradition. Han giver en omgang. Så jeg slår altså lige på den her, så skal I få en øl. Hvis du gør det mere, så bliver du 61, det kan jeg godt se. Bakspejlet blev præsenteret af TV MidtVest og EDC-melerne i Midt- og Vestjylland. Ja, og er der nogen, der sidder inde med en anden god idé til bakspejlet, så ring til os på telefon 97 53 90 00.